Du går bare op i trav lige nu. Det der, det er galop. Sådan, ja. Galop. Brems. Giv den lige en godbid. Jeg giver også lige en godbid her. Dygtig pony. Har du pauset videoen? Nej. Okay. Du skal pause videoen. Så følges vi. Ja. Vi har her. Vi rider altid her, og det er, hvor vi vores lærer siger, hvad vi skal. Vi har lige fået fri for vores træner. Vi bor lige siden af vores rideskole. Ja. Og vi har fået lov til at lave en YouTube-kanal på rideskolen. Ja, og jeg glæder mig i morgen, fordi der skal vi springe. Hey, sov I? Ja, sorry. Jeg ved godt, du er glad. Men tag det lidt med ro, ikke? Men jeg kan godt se, der er forskel på din og min. Min er ret lille, din er ret stor. Ja, hun er også en Oldenborg, og det er meget Min er en pony. race. Ja, du er en pony. Hvor går du hen? Hvor går du hen? Nå, men nu går jeg hen med min hest. Ja. Vil du være med til, Mors? Min ven har lige været rundt om. Skynd dig lidt, for jeg hopper af min hest. Så ind med dig. Se. Midt om natten. Midt om natten. Nå, men nu skal vi til at spise. Er det ikke rigtigt? Ja, og det bliver lækkert mad. Ja, det er over i klub. Ej. Vi spiser udfor igen. Ja, ude for klubben er lige nu låst. Jeg går lige over og henter noget mad. Ja.